Hej, vi har fået til opgave at komme med nogle idéer til AC Horsens om, hvordan vi mener, de bedst muligt kan få flere unge ind på stadion. Vi har lavet 2 underidéer og en overidé, og vi har primært haft fokus på, at AC Horsens skal have en personlig tilknytning til lokalsamfundet, i det vi mener, at det vil hjælpe til, at der kommer flere unge på stadion. Så dermed har vi primært brugt samfundsaktiviteterne, når vi snakker om CSR. Det første underemne, det er et teatershow i pausen med Horsens Amatørteater. Det skaber et godt omdømme i samfundet, fordi at vi bruger en lokal klub, eller en amatørklub, som kommer på stadion og fremviser noget, de har lavet. Det giver også en god aktivitet blandt kunderne, fordi de får et show under pausen, som de så kan blive underholdt af og have en bedre oplevelse på stadion. Det vil måske skabe noget mere omdømme blandt de lokale og få en større tilknytning til klubben, så der kommer flere fans. Den sidste underidé, vi har, det er en samfundsaktivitet med at få de udviklingshæmmede i noget arbejde på stadion. Det kan være alt muligt arbejde som praktisk arbejde, eller navneopråb, eller salg i boderne. Det giver noget erfaring til de her socialt udsatte udviklingshæmmede, som de kan bruge senere hen, eventuelt på noget arbejdsmarked senere hen i livet. Samtidig sker det også en succesoplevelse for dem. I form af den arbejde, som de udviklingshæmmede yder til fodboldklubben, der skal de også have en belønning. Den belønning den kan ske enten i form af billetter, eller den kan ske i form af en tur til Djurs Sommerland. Der er mange muligheder, hvad der lige falder ind. Vores sidste forslag, det er, at AC Horsens skal have et tættere samarbejde med de lokale fodboldklubber. Det kan ske ved, at man har nogle træninger en gang imellem, nogle fælles træninger, hvor de lokale fodboldklubber kan komme og træne sammen med AC Horsens-spillerne. Det kan ske ved, at AC Horsens-spillerne selv tager ud til de lokale fodboldklubber og deltager aktivt i træningerne. Det kan ske ved årlig venskabskamp mellem AC Horsens og samarbejdsklubberne. Og det skaber, det skaber et tættere tilknytning mellem de lokale fodboldentusiaster og så den lokale fodboldklub, AC Horsens. Det skaber på lang sigt en øget interesse for klubbens aktiviteter, såsom kampe og andet.